Emilie. Jeg er 10 år gammel, og jeg går i 4. klasse på hobbyskole og bor så derfor også i Hobby. Jeg kan rigtig godt lide at lave en hel del smykker, kage, og jeg går også til teater, spejder, og så går jeg også til noget, der hedder klub. Og det er så hernede, hvor vi har det her fantastiske rum. Der er noget for eksempel ligesom en hel masse elastikker, så er der også nejlak, så kan man også male, og så er der også en hel masse kreativ piberenser og alt muligt. Man kan også lave smykker, man kan lave øreringe, man kan lave halskæder, man kan også lave armbånd. Og jeg kan rigtig godt lide at være kreativ med at lave smykker og male. Og jeg kan også rigtig godt lide at bygge ting, for eksempel med modellervoks eller sådan noget, så kan jeg rigtig godt lide at modellere ting ud af det. Og jeg kan også rigtig godt lide at lave bolsjer og slikkepinden, hvor vi har engang lavet hjemme hos mig. Der lavede vi en gris ud af det, og så satte vi den så i køleskabet, og så blev den helt iskold. Ja, det vil jeg egentlig bare